Du kan vente lidt, og så når vi kører over broen, så kan du... For sent. Er du startet? Ja. Okay. Og nu kører vi over Farøbroen lige om lidt. Og se, hvor fin den er. Kan man se det, eller ser man mere bare den der bil foran? Jeg ser mere bare den her bil. La, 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 la. Prøv at se det der vand, der er derude. Se en flot film. Og prøv at filme broen. Nu kan man da se det der bro. Eller Farøbroen. Og hvor er vi på vej hen, min kloge dreng? Farøbroen. Ej, prøv lige at filme. Se det der. Jeg filmer sgu da. Jamen, du skal ikke ryste så meget. Hold nu kæft. Albert, der er godt nok langt til Lalandia, hva'? Ja, der er en frugt, som går helt amok. Aha. En vandmelon. Fordi prøv at sælge vandmelonen til 100 kroner. Nylagt. Hvem vil give 100 kroner for en vandmelon? Jeg vil ikke give 100 kroner for en vandmelon. Nej. Nu vil jeg da ikke give 100 kroner for en Det vil vandmelon. være vanvittigt. Nå, men Der er en kan du huske, at vi snakkede om, hvad Lalandia betyder? Hvad betyder det? At Lalandia betyder Lolland, fordi vi er på Lolland. Og her er vi på Lolland, og nu skal vi finde Lalandia. Der står et skilt til Lalandia. Drejer ned. What the? Hey, har du set det der før? Ja, jeg har set. Nej, jeg har ikke set det der. Nu bliver det spændende. Men jeg har set sådan en tegn med rutsjebaner og sådan noget. Hey. Som var alt for høj, som forestiller sig at være alt for høj. Det eneste alt for højt, det er Så nærmer alt vi for os nok. vildt. Det er tornadoen. Ja. Så nærmer vi os nok det rigtige sted, tror jeg. Det er tornado! Det er tornado! La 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 la. Jeg kan se noget, der ligner måske en parkeringsplads. Kunne det være her et sted? Hvad tror du? Det er dig, der har været her før. Så du vil vide det. Okay, jeg har været her for os. Nu skal vi lige vente på bussen. Den Jeg skal er til ikke Maribo. særlig dum. Jeg kan huske ting og ting. Det ville være et problem, hvis man glemte det så hurtigt. Sig mig, er det det der? Der er en rutsjebane der. Den der? Det kunne godt være her. Det kunne godt være her. What? Hvorfor byggede de der ikke mellem? De har bygget nogle nye huse her. Nå, men så. Og så tror du, vi skal dreje Lala! her. Jeg tror måske nærmest, at det er her. Lalandia. Wow. Hvad står der nu? Lalandia, Gratis. Lalandia. 1 time. Vi skal jo nok være derinde temmelig meget mere end 1 time. Hvad så? Nu stopper det. Så man skal så også betale for parkering. Det var da en dårlig nyhed. Hvad? 1 times gratis parkering. Hvis vi betaler over 1 time. Men selvfølgelig skal vi betale. Eller selvfølgelig skal vi parkere mere end 1 time. Ellers skulle man kun være 1 time i Lalandia. Jeg tror, vi skulle sætte den til 7 timer. Ja, det bliver vi nok nødt til. Fordi at vi skal være Det derinde var i da 6 irriterende, timer. man kan vide, hvad det koster. Det ville være rart at vide inden. Hvis det koster 100 kroner i timen, så synes jeg godt nok, det bliver dyrt. Nå. Det bliver alt for dyrt. Står der ja, men så er det her. Der er godt nok nærmest ingen biler, hva'? Det er la. Er det her, du har parkeret før? Kan du huske det? Ja, det det være er. godt at vide. Ja, det er. Okay, så er det vel her. 1 time, ja, det skulle da ikke lang tid. Okay, der er ikke mange, der tager Lalandia. Nej, det gider jeg ikke, fordi det er så godt vejr. Men det kan være, det bliver vores held. Det bliver vores her. Fordi der er ikke så mange biler på parkeringspladsen. Det er der faktisk ikke. Der var der mange flere biler.
Hej Albert, så er vi hjemme fra LaLandia, så jeg vil bare lige høre, hvad synes du om vores tur? Ja, den var god. Den var god. Den var rigtig god. Og hvad synes du var det bedste? Det var dig! Hov, jeg er ved at få filmet dig, søde skat. Så du synes, at det var det bedste? Det var simpelthen den tid, vi havde sammen? Ja. Var du sød. Det var rigtig hyggeligt. Tak for det, min søde.